Godmorgen derude, og velkommen til vloggen. Lige nu der står jeg inde på et rimelig tomt barneværelse. Jeg skal... Det fylder det. Ja, vi skal i hvert fald lave noget mere herind til. Men nu så skal vi til fødselsdag her fra morgenstunden af. Ja, det er din seng. Klokken den er ved at være 9, og så skal vi til fødselsdag. Jeg har stadig ikke fået skiftet objektivet endnu. Det skal jeg lige få gjort. Ej, Freja, men vi tager afsted til fødselsdag nu. Jeg er kommet hjem fra fødselsdag, og Freja hun sover lige til middag nu. Jeg vil rendere vloggen ud, og så skal vi nok ned og handle på et tidspunkt, når Freja vågner igen. Hej. Så. Er du vågen? Ja. Og nu er Freja vågen fra middagslur, og vi skal ned og finde ud af, når man er internet, når man er midlertidigt internet, fordi jeg skal have noget, eller så kan jeg ikke redigere. Men det vil vi gøre nu. Vi har lige spist aftensmad, og nu skal jeg putte Freja her lige om lidt. Lige om en times tid. Og så vender jeg tilbage og lader en opdatering. Jeg ikke filmer så meget i dag. Jeg skal nok lige hurtigt fortælle jer, hvorfor, hvad der er sket i dag. Godt, du kunne håbe dig her. Vi ses. Hej. Klokken den er lige nu 9. Jeg sad lige og redigerer video for Benjamin på min bærbar. Og jeg var jo nede i den der tre butik der, og jeg snakker ikke normalt, det kan sagtens. Jeg var nede i den der tre butik der, og få noget trådløst eller sådan noget. Jeg tror mobilt bredbånd. Det kostede ikke så meget. Det kostede for det hele 400 eller andet. Så det er bare lige en nødløsning indtil jeg får min net. Det burde jeg snart få her på mandag, tirsdag får jeg nettet. Så det er bare lige her hen over weekenden, så jeg har noget. Så var vi bare lige nede og handle mad og sådan noget. Vi ville kigge på nogle lamper og sådan noget, men det er noget, vi aldrig rigtigt. Ja, nu er det lille hus her, de sover alle sammen, og jeg vil få redigeret færdig, og så vil jeg få det lagt op, og så vil jeg gå i seng også. Jeg kan ikke huske, jeg ved ikke, hvor meget jeg har filmet i dag, men det er også, ja, nu der er meget stress på lige her de par dage her, det håber I forstår. Men det vil jeg gerne have det til at ligne nogenlunde et hjem, så man kan bo i det. Jeg synes, det er lidt svært at have Freja med ud og handle sådan møbler og sådan noget, fordi at bære det og skulle have hende op ad trapper og sådan noget, jeg håber, I forstår. Men ja, jeg er ked af, at vloggene her ikke er så gode, synes jeg selv. Så jeg håber i hvert fald, I nyder at se med alligevel og forstår, at det bare lige nu her. Men tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Jeg får redigeret færdigt nu, og så vil jeg også selv hoppe i seng. Hej hej.